God morgen alle sammen. Så kom vi endelig online. Klokken blev 8:50. Og vi skal til at quiz i dag, om det gør vi i Gummitarsen. Så jeg håber, at I har læst kapitel 5-8. For det er i hvert fald det, vi quizzer i dag. Men hvis du har læst hele bogen, så er du selvfølgelig også i de bedste hænder i forhold til at klare quizzen rigtig godt. Jeg kan sige, at vi har, hvad hedder det, åbnet op for, at I kan deltage via Discord. Så hvis I har lyst til at være med i vores stream, så i beskrivelsen på videoen i dag, så er der et link til, hvor I kan gå ind på vores Discord-server og være med. Og jeg skal lige se her. Jeg har i hvert fald et par stykker på på vores Discord, på vores Discord-server, så vi har Anna, Claire, Tobias og Sander med. Så det kan være, at de bidrager eller er med i lyden på et tidspunkt. Kan I prøve at sige noget, Sander eller Claire, Anna, bare lige så jeg kan se, om der er hul igennem? Ja, hej. Det ser ud som om det virker. Så jeg håber i hvert fald, at det gik igennem. Det gik igennem på min YouTube-ting, så det tænker jeg også gør på jeres. Håber jeg. Jeg kunne i hvert fald høre det, så jeg håber også, at det gik igennem det. Som altid er det sådan, at hvis det er første gang, du skal være med i quizzen, så foregår det på den måde, at jeg stiller spørgsmålene via quizzen, og du sidder derhjemme og svarer på spørgsmålene, som jeg stiller. Og den måde, som du svarer på spørgsmålene på, det er ved at svare igennem den app, der hedder Kahoot. Du kender den sikkert, hvis du går i skole, så har I helt sikkert brugt den derovre. Hvis du ikke har appen, så kan man også gå ind på en helt almindelig internetbrowser og trykke kahoot.it op i adresselinjen. Og uanset om du bruger en app, eller du bruger en internetbrowser, så skal du bruge en 7-cifret kode, som du skal indtaste i vinduet, og den kode i dag er 400-3769. Og når du så har indtastet den kode, så skal du indtaste et navn, og det navn er det navn, der fremgår på siden her. Så hvis du gerne vil være anonym, så skal du huske at skrive et navn, så du ikke kan genkendes. Jeg vil gerne sige velkommen til Parham, Gummidrengen, GameSimp, udrøbstegn 10, tror jeg, Rødspætte, Alex 2014, Delfin, Ronaldo, MGP 2021, Halløj, Jennifer, Tobias, Happy, Nicoline, Star, Syllemanden, Frejle Vest, Albert, Ivan Olsen, Nørnband, Kille, Anne, Sofie, Claire og Anna Diana, og Leo selvfølgelig. Så velkommen til alle jer. Er der nogen, der har lyst til at... er der nogen af jer unge mennesker, som er på, som har lyst til at fortælle, hvordan selve quizzen foregår, og hvordan vi udlover præmier? Kan jeg få nogen til at sige det, eller skal jeg selv sige det? Okay, jeg tror bare, jeg siger det. Det er sådan, at vi kører jo quizzen igennem, I får løbende point, og den måde, man får point i quizzen på, det er ved at svare rigtigt, og jo hurtigere man svarer, så får man også flere point. Og så er det sådan, at til sidst, så finder jeg de tre på ranglisten, som har tjent flest point, og de tre personer vinder simpelthen en præmie for vores fantastiske liv. Og det lykkehjul, det kan være, har indhold og præmier for alt fra bøger til slik, til virtuelle mønter i computerspil, til legetøj og alt muligt andet spændende. Så det er altså det, der er på spil i dag, og derfor, at det gør det ekstra sjovt. Hvis du i løbet af quizzen finder ud af, jeg kommer nok alligevel ikke til at vinde, og hvor er det ærgerligt, jeg synes jeg svarer rigtigt, og jeg svarer hurtigt, men jeg kan ikke rigtig komme op i ranglisten, så gør det ikke så meget, fordi at vi i slutningen af quizzen, når vi har fundet de tre vinder, alligevel trækker lod om to biografbilletter, når man engang kan komme i biografen igen.
Så trækker vi lod om 2 biografbilletter blandt alle jer, der har deltaget, uanset om man har svaret rigtigt eller forkert. Bare man har deltaget, så er man simpelthen med i medtrækningen. Så det skulle helst være så fair for alle, så alle har en mulighed for at vinde. For det er det, vi tænker, at det skal helst ikke være det motiverende, hvis man ikke kan svare rigtigt på spørgsmålet. Så kom jeg på Kahooten. Ja. Hvis I har nogle spørgsmål, så skal I være velkommen til at skrive i chat eller joine vores Discord-server. Skal vi se. Hjaltov, jeg kan se, at du også kommer på Discord. Sander, jeg muter dig lige lidt, for jeg kan høre noget baggrundsstøj. Jeg håber, det er okay. Ellers så må du lige... Jeg ved ikke, om du selv kan unmute. Det er lidt ny i det der Discord der. Åh, fandt noget. Jeg så tror, du forsvandt igen, så jeg skal bare have dig. Okay, super. Godt. Det var det ikke mening. Jeg tror, det var. Yes. Velkommen til Eski. Velkommen til Jonas. Velkommen til PM Vingamer. Anam, Discord, Lisbeth Citronhud, Farfar Langsbødt, 10.000, Andrea Kajkage og Oliver. Det er sådan, hvis I, uanset når I spiller, og I, hvis I kommer på præmierne, så tag lige et screenshot af, hvad hedder det, af jeres placering, fordi den skal I nemlig bruge, når I skal have indløst præmien. Så skal jeg helst kunne se, at hvis det var Kriser, der vandt, at det nu var Kriser, der har skrevet til os. Fordi at, ja, så er vi sikre på, at det går rigtigt til. Så husk at tage et screenshot, hvis I bliver 1, 2 eller 3, eller hvis I bliver trukket ud i den her, lodtrækning til sidst. Så tag et screenshot, og så skal I sende det ind til vores supportsnetværk.no.dk. Det skal jeg nok skrive i chatten på streamen her, også når vi er ved at være færdige med det hele. Ja. Så jeg tror, det var vel de praktiske informationer. Vi starter som altid i quizzen klokken 9. Og i dag har vi kun et opvarmningsspørgsmål, og så kommer der lige en slide med, hvad der er bogen, I skal læse til næste uge. Det er jo sådan, at vi vælger en bog hver uge, som vi skal læse. Og i næste uge skal vi fortsætte med den, der hedder Anbon, men det kommer vi tilbage til, når quizzen går i gang. Ja. Velkommen til Tobias, velkommen til Svanemors, velkommen til WhatsApp, Malle, Musse, Hermione, vinderen, far. Og så tror jeg, jeg har været sagt velkommen til alle. Hvis I har lyst til at sige noget, jeg der er med på Discord. Hvis I kan gøre det, er I som udgangspunkt, det ved jeg ikke, kan man gøre det, hvor I har jer selv på mute, og når I så vil sige noget, så unmuter I lige og siger noget. Det er bare så, vi ikke har... at der ikke er for meget baggrundsstøj. Jeg ved ikke, om det fungerer. Ellers så lad os prøve det af. Det er sådan, at vi for første gang har åbnet op for, at I kan være med på vores livestream via det her Discord og snakke med undervejs. Men det kræver selvfølgelig, at I er unmuted, og jeg kan se, mange af jer er muted lige nu, så jeg kan ikke høre jer i streamen. Velkommen til Vandlæsen, velkommen til Villas, velkommen til Hej, Tobias Hej, og så har jeg desværre resten igennem. Vi starter om 2 minutter, så det er sidste chance at gå ud og hente noget vand, hvis man vil det, eller noget drik, og gøre sig helt klar. Måske lave lidt fingre- og fingergymnastik, så kan det være en god idé. Nå, jeg tror det er det. Så gør jeg klar, og så er vi klar igen om cirka, så starter vi quizzen om 2 minutter. Hvis du lige er kommet på, så skal du gå ind på Kahoot IT, eller download Kahoot-appen, indtaste pin-nummeret 43769, og angiv dit navn, så kommer du herop på listen sammen med alle os andre. Hund, kaninen, vattenlæse, Villas, hej, osv. Og Lului, selvfølgelig. Velkommen til dig også.
Tobias, jeg så, at du har skrevet nogle spørgsmål i forhold til Dragens Hule. Jeg tror også, du har skrevet til os på vores support. Jeg synes, jeg havde en opgave liggende måske. Men jeg skriver lige til dig bagefter, fordi det er lettere, tænker jeg, at snakke igennem, om du har problemer med at finde dragen i hulen eller ej. Den plejer at være der, når man klikker på Dragens Hule, så plejer man at kunne se sin drage derinde. Så hvis det ikke lykkes, så må vi lige tage den over mail i stedet for den her. Nå! Jamen, det kan jeg da godt lige... Nu har jeg slået lyden til. Igen, Sander. Så kan du vel høre mig. Kan du ikke høre mig nu? Er det bedre? Jo, jeg hører dig højt og tydeligt, Thomas. Nå, da. Super. Godt. Det er godt. vi skal quizze en af mine yndlingsbøger. Ja. Gummitassen er virkelig sjov. Ja. Og hvordan var det, Sandra? Var det noget med, at du lyttede primært til bogen? Jeg har lyttet på den. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg gjorde det, men jeg har hørt det. Ja. Men jeg ved ikke. Men der lånte jeg den på e-regeringen, fordi at man endnu den driller mig jo med, at jeg ikke kan høre bøgerne, når jeg er på min skolekonto. Ja. Og lige præcis det der med at høre bøgerne, det tænker jeg, det fordi vi er faktisk i gang med at lave noget for et bibliotek, et blindebibliotek oppe i Norge, hvor vi er ved at understøtte appen, så den også kan bruges til blinde. Så det kunne faktisk være rigtig fint, hvis vi kunne, hvis du kunne have lyst til at hjælpe os med at teste, om det virker fint til... Det kan jeg da godt. Ja. Jeg skriver lige til dig bag, og så kan vi lige tage den der. Så kan vi bare, jeg bor helt på Bornholm, bare så du ved det. Ja, ja. Yes. Ja, men jeg tænker, vi tager den over Discord, så kan vi så finder vi ud af, hvordan vi gør god det. Ja. Velkommen til Louis, velkommen til Alma, velkommen til Magnus Q, Parham og et langt hummer. Jodde, Louis, og så tror jeg, vi har alle med. Og klokken er blevet 9.02, hvilket betyder, at vi skal have startet quizzen. Hvis du kommer ind undervejs, så kan du stadig nå at være med, fordi at pindnummeret kommer til at stå hernede nederst i skærmen, hvis jeg fjerner mit hoved. Jeg skal nok sørge for at sige det løbende. Men lad os starte quizzen, og lad os se, hvem der bliver de dygtige og heldige vinder i dag. Så jeg starter quizzen, og husk det første spørgsmål, eller det første spørgsmål, bare et oprørende spørgsmål, så I lige finder ud af, hvor den grønne, gule, røde og grønne knap er henne på skærmen. Godt, jeg starter quizzen nu her, og så vil jeg bare sige god quiz til alle sammen. Tak. Og første spørgsmål er som altid: hvad synes du om bogen? Hvis du synes, den var sjov, så skal du svare rød. Synes du, den var god, så skal du svare blå. Synes du, den var skør, så skal du svare gul. Og synes du, den var lidt kedelig, så skal du svare grøn. Så hvad synes du om bogen? Det er det, du skal svare på. Jeg tænkte på, Sandra, hvordan svarer du egentlig på... Altså, jeg scroller bare rundt min skærm og høre, hvad min revisor siger. Ja. Og så kan jeg bare trykke på det, og så svarer okay. Jeg på den måde. Okay. Så. Men så læser den, så siger den rød, sjov, blå, god. Siger den så valgmulighederne op også, eller hvad? Nej, den siger bare, hvilken knap jeg kan trykke på. Okay. Okay. Åh! Ui! Nå, 45 synes den var sjov, 32 synes den var god, 27 synes den var lidt skønt, og 15 synes den var kedelig. Øv, bøv, busse. Nå, så må vi håbe, at jer 15, der synes, den var kedelig, synes, at næste uges bog måske er mere, lidt mere sjov. Det er i hvert fald om superhelten Pelle Nørman. Amboy? Ja, Amboy lige præcis. Åh, den kender jeg godt.
Lad os prøve at se. Anna Diana var hurtigst på knapperne, har ikke fået nogen point, fordi det var et opvarmningsspørgsmål. Jeg kan lige flytte mit hoved og se, hvis I kan ane over min skulder, så står pinnummeret. Ja, så skal jeg sidde i den her side, kan se. Hvis I skal nå at være med, så sidder pinnummeret derover, altså nede i bunden af skærmen. 437-69, så kan I stadig nå at være med. 400-37-69, så kan I stadig nå at være med i quizzen. Men det er nok også ved at være sidste chance for at være med, fordi at, ja, som vi snakkede om, så går quizzen i gang lige om lidt. Jeg kan sige, at næste uges bog er jo tit det, vi bliver spurgt om på quizzen, og nogle gange ruder jeg lidt rundt i det, så nu har jeg bedt Fie, som laver vores quizzer, om at lægge en slide ind, så jeg ikke skal sidde og padle, fordi jeg kan sige, at næste uges bog er Antboy, og det er selvfølgelig Tissemyrens bid. Der er, vi har quizzet den før, men det var kapitel 1-4, så den her uge er det kapitel 5-8, I skal læse. Så jeg håber, at I har lyst til at læse den og være med i vores quiz næste lørdag. Så det var bare lidt info, så har vi ligesom alt det praktiske ude af vejen, og kan nu gå i gang med quizzen for alvor. Og det betyder, at første spørgsmål i quizzen kommer her. Hvad gør de store drenge, som Ivan gerne vil lære? Rød kaster langt, blå hopper højt, gul sparker højt, eller grønt spytter langt. Hvad gør de store drenge, som Ivan gerne vil lære? Altså hvad vil han gerne lære, som de store drenge gør? Kaster de langt, så skal du svare rød. Hopper de højt, så skal du svare blå. Sparker de højt, så skal du svare gul, eller spytter de langt. Det er selvfølgelig spytter langt, fordi det er jo langspyt. Det er langspyt, ja. Ja. Og den, der var hurtigst, var Musse. Så har vi Claire på en anden plads, Anna Diana på en tredje plads, Leo på en fjerde plads og Malle på en femte plads. Så vi går videre til næste spørgsmål. Spørgsmål nummer 4. Flere rigtige svar på det her spørgsmål. Ingen point på højkant. Men du skal fortælle mig, er du god til at spytte langt? Ja, så skal du svare rød. Nej, så skal du svare blå. Så er du god til at spytte langt? Ja eller nej? Jeg er ikke. Nej. Det er heller ikke så lækkert et eller andet sted. Nej. Det kan jeg jo gå ned af trøjen på en, hvis du forstår. Ja. Jeg spillede også Kahoot i fredags. Hallo? Ja. Hvad var det for en Kahoot? Det var en om solsystemet. I min skole, der spillede vi om solsystemet. Okay. Det var meget fedt. Havde du så alle spørgsmålene rigtige? Nej. Nå, okay. Det havde jeg ikke. Hallo? Ja, hallo. Hej. Hej. Jeg kan se, at der er 42, der ikke er god til at spytte langt, og der er 25, der har været ude og øve sig under coronatiden og blevet rigtig gode til at spytte langt, så det er godt for jer. Jeg er en del af de 42. Det er med jeg en del af. Ja, 42 er ikke god til at spytte langt. Vi går, der er jo ikke nogen point på højkant, så stillingen er stadig den samme, som den var før. Altså Musse på en første plads, Claire på en anden plads, Anna Diana på en tredje plads, Leo og Malle på de efterfølgende plads. Jeg har slået lige til noget, som rent faktisk giver point. Og det er et pustespil, vi skal ud i. For du skal fortælle mig, hvad sagde Ivan til den gamle kone? Og så er der fire farver her, og du skal sætte de fire farver i den rigtige rækkefølge. Så lige nu står der rene sludder. Han siger, at alt det der med hekse er det. Og det lyder ikke rigtigt som en rigtig god sæt. Så du skal sætte farverne i den rigtige rækkefølge, så det danner svaret. Jeg tror, jeg er ikke særlig god til det. Nej. Det er lige der, hvor den driller mig, fordi den vil ikke sige farverne, så jeg kan sætte det i min rækkefølge. Okay, jeg kan sige, at rød er den første, blå er den er nummer to, gul er grøn, og, eller gul er treeren, og fireeren er grøn. Og så skal du sørge for at sætte toeren, altså blå, først. Det er det første, hvad kan man sige, i sætningen. Han siger, at alt...
Jeg ved ikke, om det er hjemme. Jeg tror, jeg har et tøj. Okay, lad os prøve at se. Jeg har i hvert fald flyttet mig, så I kan se, hvad der står på skærmen. 84% fik den rigtigt. Det rigtige var blå, gul, grøn og rød. Så det fik jeg rigtigt. Ah, så godt gået. Det gør jeg ikke. Nå, han siger, at alt det der med hekse er det rene studer, var det, som Ivan siger til den gamle kone. Så hvis I har valgt en anden farvekombination, så er det derfor, det er forkert. Men lad os prøve at se, hvem der var hurtigst. Det var simpelthen Claire. Sådan, og jeg tror, Claire, du er vel med på stream? Er du ikke det? Nå. Hvis du er. Ja, sådan. Jo. Godt gået, Claire. Tillykke. Ja. Så du på førstepladsen, har vi Malle på andenpladsen, vi har Musse på tredjepladsen, vi har vinderen, og så har vi Anna Diana, du er også med på streameren, du er på femtepladsen. Så lad os prøve at gå videre til næste spørgsmål. Det kommer her, spørgsmål nummer 6. Hvad får Ivan af heksen? Rød et ønske, blå et en heksehat, gul en vorte på næsen, eller grøn farven fra hendes hår? En vorte på næsen, arv. Ja. Det er lidt sygt. Lidt sygt, men okay. Det kan jo også være, at han får et ønske af heksen. Det er jo ikke sikkert, at det er en vorte på næsen. Nej. Det kan også være, at det er en heksehat. At det var faktisk et ønske. Det var ikke en vorte på næsen. Det vidste jeg nemlig godt. Mm. Jeg svarede ikke vorte på næsen. Lad os prøve at se, hvem der var hurtigst. Det var Claire stadig på en førsteplads, Malle på en anden plads, Musse, Anna Diana op på en fjerdeplads, og for så har vi fået Langspyt op på en femteplads. Jeg går ud fra, det var dig, der svarede, du var en af dem, der svarede ja før på spørgsmålet, tænker jeg. Lad os gå videre til næste spørgsmål. Spørgsmål nummer 7, det kommer her. Flere rigtige svar, okay. Og ingen point på højkant. Du skal fortælle mig, har du nogensinde mødt en heks? Nej, så skal du svare rød. Ja, så skal du svare blød. Det tror jeg, at det ikke er nogen, der har. Nej. Men man ved aldrig. Man ved aldrig. Nej, det kunne være. Mm. Ja, det har du ret i. Det er jeg har faktisk selv min egen Discord-server. Ja. Hvis I er interesseret i den, så kan I bare sige til, så må I gerne komme med til. Jeg ved, der var nogle af jer, der skrev sidste uge, og I gerne ville connecte med hinanden, der var der var med i Kahooten. Det kan være en måde at gå via den der Discord-server, fordi så kan I ligesom forbinde til hinanden. En anden måde kan selvfølgelig være at skrive. Jeg ved ikke, man kan ikke rigtig skrive til hinanden på YouTube, så skal man skrive i chatten, ikke? Men Discord kan være en måde at connecte med hinanden på, måske. Det kan det. Det. Nå, der er ikke nogen, der har mødt, der er i hvert fald 48, der ikke har mødt en heks, men der er 22, der har. Så jeg tænker, at en af jer 22, der har, hvis I er på Discord-serveren, så sig lige, hvor I mødte en heks af den. Nå. I en skov. I en skov, sådan. Og fik du en vorte på næsen, eller et ønske opfyldt? Nå. Ingen af delene. Kunne det ikke bare være en, der var klædt ud? Det kunne sagtens være, det var det. Ja, det kunne godt være. Det er sgu rigtig nok. Fastelavn, den tæller også med. Eller Halloween. Eller ja, det tror jeg. Jeg tror, det var en, der var klædt ud. Okay. Så lad os gå videre til... vi har stadig klæder med alle Musse, Anna Diana og Langbøt på de første fem pladser. Lad os gå videre til næste spørgsmål i quizzen. Det er, hvad synes Ivan om suppen, som heksen laver? Synes han, den var sød, så skal du svare rød. Synes han, den var dårlig, så skal du svare blå. Synes han, den var cremet, så skal du svare gul. Eller synes han, den var super lækker, så skal du svare grøn. Så hvad synes I? Det kører rimelig langsomt for mig. Altså spørgsmålet? Ja, altså sådan først et sekund efter, så får jeg spørgsmålet at se. Nå, ja, ser du det? Det gør jeg ikke. Det kan være, hvis du ser med via YouTube, så og du ser på en iPad, så kan det være den der røde prik. Nej, jeg er på PC. Ah, okay. Ja. Og PC. Nå, men 53 synes at Ivan eller 53% var enige i at Ivan synes at suppen var dårlig, hvilket var det rigtige svar. Og lad os prøve at se.
Det er stadig Claire på en første plads, Malle, Musse, Anna Diana og Langsbøt på en femte plads. Claire er meget god. Ja, du ligger godt i svinget, Claire. Så lad os prøve at se, om nu må vi jo se, om det er hende, der vinder os. Ja, det kan sagtens. Det kunne godt være. Yes, lad os prøve at se, hvad der sker efter den næste spørgsmål. Det er ikke noget, der giver point, men du skal fortælle mig, hvis nu du mødte en heks og fik et ønske, du kunne få opfyldt, hvad ville du så ønske? Så det skal du skrive ind i Kahooten, ind i svarspørgsmålet. Du har virkelig ikke, hvad jeg vil have. Nej, så kan du bare skrive, det ved jeg ikke, faktisk. Det er jo også et helt okay. Jamen, så skriver jeg det. Jeg sagde, så de ikke kunne gå i 2 år. Det kunne også være et ønske, som I har ønsket jer i fødselsdagsgave, eller et eller andet, som I ikke har fået, som I har, er det, jeg ønsker, det, I ønsker jer allermest. Det kan også være sådan noget, at vi kan komme i biografen eller Tivoli igen, eller et eller andet. Se vi vores venner, eller et eller andet. Godt. Der kom mit svar på. Ja. Jeg har lige skrevet, så jeg brugte lige en, så jeg kunne indtale det, jeg skulle, så jeg lige kunne indtale det. Ah, smart. Yes. Men nogle gange, så kender jeg, nogle gange, når jeg skriver besked med folk, så sender jeg nogle gange talebeskeder. Ja, det må også være lettere. Jeg tænker, det er ikke altid den der tale til tekst, den fungerer rigtigt, eller hvad? Eller fungerer den altid? Nej, nogle gange, så skriver den bare noget brøv. Ja. Ja, det må også være lidt. Og jeg ud, og jeg kan ikke komme ind igen. Nå, lad os prøve at se her. Ønskerne er meget forskellige, men det, der falder størst ud, er Roblox. Jeg tænker, det er Roblox måske, altså til Roblox. Ellers er der et spil, jeg ikke kender. Så er der, spændende, er Mobile Eilis for eksempel. Og så er der en masse, der ønsker sig penge, PlayStation 5, at jeg måtte købe V-Box, fred på jorden, det er også god. Og en rød pølse er der alligevel 2, der fandt på at skrive. Det var alligevel lidt sammenfaldende, eller lidt sjovt. Levende enhjørning, godt bud at tjene millioner. Mange spændende ønsker. At løfte min far, det synes jeg, det kan du træne på her de næste, måske hen over weekenden. Prøv at se, om det kan lykkes. Men ja, lad os prøve at gå videre til næste spørgsmål og se, hvad jeg skal løbe. Spørgsmål nummer 10. Hvilken bog vil Ivan låne på biblioteket? Er det den største og tykkeste bog? Jeg røg ud! Er det den største og tykkeste bog, så skal du svare rød. Er det den flotteste bog, så skal du svare blå. Er det den sjoveste bog, så skal du svare gul. Eller er det den letteste og tyndeste bog, så skal du svare grøn. Hvilken bog vil Ivan låne på biblioteket? Jeg ved godt, hvem der læser gå om i tassen, hvis man tager den fra Ereolen eller Manenu eller et eller andet. Nå. Det er Peter Frodin. Nå ja, det er ham, der er, jeg og læser nødbogen. Ja. Og på Nota, der er det en helt anden. Han hedder Jannik Lestenjak. Ja, okay. Jannik Lestenjak. Det har jeg ikke troet, man kunne hedde. Nej, man kan jo hedde alle mulige spændende navne. Man kan faktisk nogle gange selv vælge sit helt egen navn. Men den bog, som Ivan ville låne på biblioteket, var den største og tykkeste bog, og det var altså svaren, det røde svar, og det var der 52, der var rigtigt. Så lad os prøve at se, om det var Claire. Ja, det var Claire, var en af dem. Så har vi Malle, kun 4 point efter. Vi har simpelthen Musse, 15 point efter. Anna Diana, 30 point efter. Og Langsbøt, ja, godt og vel 70 point bagefter. Så stadig Claire, Malle, Musse, Anna Diana og Langsbøt på de første 5 pladser. Lad os prøve at se, hvad der sker på næste spørgsmål. Det kommer i hvert fald her. Dobbelt point på højkant, så I skal være ekstra gode til det her. Hvad sker der med herr Olsen, når han er i træet? Får han næseblod, så skal du svare rød. Får han rifter, så skal du svare blå. Får han et brækket ben, så skal du svare gul. Eller får han en brækket arm, så skal du svare grøn. Så hvad er det, der sker med herr Olsen, når han er i træet? Det ved jeg nemlig godt. Det er godt, men det vil jeg ikke sige. Nej, der er ikke nogen grund til at hjælpe de andre jo. Nej.
Men de fleste var enige om, at han fik næseblod. Så, det var også jeg, som var med til at gå med til. Det svarer jeg også. Ja. Og lad os se, der var jo dobbeltpoint på højkant, hvilket betød, at Langsbøg drøg ud af top 5. Til gengæld så fik vi Vatnæsen ind. Velkommen Vatnæsen på top 5. Vi har stadig Claire, Malle, Musa, Anna, Diana og Vatnæsen på en flot 5-plads. Lad os prøve at gå videre til næste spørgsmål. Det er spørgsmål nummer 12. Ingen point på højkant, men hvad synes du om at klatre i træer? Det skal du skrive ind i quizzen her. Synes du, det er sjovt, så skriver du bare, det er sjovt. Synes du, at det ikke er sjovt, så skriver du selvfølgelig det. Men hvad synes du om at klatre i træer? Så har jeg skrevet, men det er ikke lige gået ud. Så er det nyt. Og så er det nyt. Nå, jeg skal lige se, fordi den driller mig lille. Jeg kan ikke lige få indsat svar, men jeg skal nok ikke tænke. Meget sjovt. Ja, og vi skal lige have det sidste svar ind. Hvad synes du om at klatre i træer? Skriv det ind i din Kahoot-app, og lad os prøve at se, hvad I synes om det. Og så er vi simpelthen klar til det allersidste spørgsmål i quizzen lige om lidt. Jeg kan ikke lige få indsat svaret, for den driller mig lidt. Nå. For det er meget mangler. Prøv lige noget. Prøv lige at skjule. Vækstfeltet ud, og så... Nå, det gider den ikke lige at lade mig være. Nå. Hallo? Men, hallo? Jeg røg ud, og jeg kan ikke komme ind igen. Jo. Altså, du røg ud af Kahoot-quizzen, ikke? Eller hvad? Jo, og den siger, at der er en, der er med, som hedder Friday Best. Hvordan er du på via appen, eller via en browser, eller via sådan en internetbrowser, ved du? Jeg er på sådan over Google, sådan. Okay. Jeg tror, jeg kunne forestille mig, at det måske var lidt mere, altså det er jo, jeg tænker, at det er, hvad hedder det, nogle gange, så det der Kahoot er lidt for voldsomt til at smide folk af. Nogle gange, min oplevelse er, at det er bedre, hvis man gør det via appen, så ryger man ikke af på samme måde. Så jeg vil anbefale måske næste gang, og så prøve at gå på via appen i stedet for. Nå, men de fleste af jer synes, det er mega sjovt og fedt at klatre i træer. Så der var måske en idé til weekend, hvis I skal ud i skoven i eftermiddag, så kunne det være en aktivitet. Lad os gå tilbage til det sidste spørgsmål i quizzen. Det kommer nemlig her. Hvad gør Ivan med de store drenge? Løber han om kap, så skal du svare rød. Spiller han fodbold, så skal du svare blå. Giver han den buksevand, så skal du svare rød. Eller vinder han i fangeleg, så skal du svare grøn. Hvad gør Ivan med de store drenge? Det er det sidste spørgsmål i quizzen. Det gælder om at svare rigtigt og hurtigt på spørgsmålet for at ramme de første tre pladser i hvert fald, og i leaderboardet, eller i ranglisten. Lad os prøve at se. Hvad gør Ivan med de store drenge? Løber han om kap, spiller fodbold, giver dem buksevand, eller vinder i fangevej? Jeg kan lokke så meget med, at hvis det er vinder i fangevej, så tror jeg skal læse bogen igen. Fordi det er ikke sådan, som jeg husker den. Nu er det lige, den driller mig med at svare igen. Det er mega irriterende. Ja. Er du på via appen, eller hvad? Ja, jeg er på via Kahoot-appen. Ivan gør selvfølgelig det, at han giver dem buksevand. Nu har han jo selv været vant til at få buksevand, så det er rart at kunne give de andre buksevand. Og det er det, han gør. Så lad os prøve at se på punktet. Hvem har vi på en tredje plads? Det har vi simpelthen Musse! Musse! På en anden plads har vi Claire! Og på en første plads har vi... Malle! Malle, Claire, Musse på første, anden, tredje pladsen. Anna, Diana på en fjerde plads. Og så jeg ikke, hvem der var runner-up. Det var Vatnæsen. Musse, Claire, Malle.
som altid, så skal I jo gøre det for at få jeres præmie. At I lige tager et, I skynder jer til et screenshot af jeres præsent. Og så sender I det sammen med en postadresse. Meget vigtigt, at I også sender en postadresse med. Det sender I til denne her e-mail, support@malino.dk. Jeg har lige skrevet i chat. Fordi så kan vi få det ind i systemet og få sendt præmier afsted. Men lad os prøve at finde ud af, hvad for en præmie vi skal sende afsted til Busse. Så jeg gør lige det, at jeg lige skifter over her. Det gør jeg faktisk ikke. Jeg gør sådan her, og så drejer jeg lige på lyd. Musse. Der bliver det godt. Du vandt Robux. Hvis du ikke spiller Roblox, så finder vi nogle andre virtuelle penge, hvis det spiller Minecraft eller nej, Minecraft er ikke penge, men V-Box eller et eller andet. Yes. Så Musa, send en send et screenshot og en adresse til support@malino.dk. Claire, lad os prøve at se, hvad du har vundet. Claire, du vandt pizza første gang, den er kommet ud. Der er nogen, der skal have pizza i næste uge. Eller, ja. Så det bliver nok et Just Eat gavekort, forestiller mig. Det er nok det letteste, end at lave en aftale med den lokale pizzamand. Så Claire, du skal også sende et, et screenshot. Support@malino.dk. Og så skal vi lige have Malle. Malle, du vandt V-Box, det er simpelthen, eller Robux, eller hvad det er. Det blev simpelthen computerpræmier i dag. Så hvis du ikke spiller nogle af de spil, så går det nok alligevel. Men jeg tror faktisk også, du vandt i sidste uge, så måske skal vi bare kombinere de to med, det skriver jeg sammen med dine forældre, eller den, der nu skriver ind på support@malino.dk omkring. Men husk at sende et screenshot, det er meget vigtigt, og en adresse. Så er vi simpelthen nået dertil, hvor jeg skal skifte scene, fordi nu skal vi finde ud af, hvem der har vundet lodtrækningen af de to biografbilletter. Og jeg skal lige sige, i forhold til de to biografbilletter, så er det sådan, at jeg stadig venter på Nordisk Film sender biografbilletter afsted til mig. Grunden til, at de ikke sender noget, det er fordi, de alle sammen er hjemtændt. Så man kan sige, på grund af biograferne er lukket. Så det er sådan, at hvis du vinder de to biografbilletter, så går der nok et stykke tid, for at du dels skal bruge dem. Så hvis du ikke vil vente så lang tid, så kan man også vælge at få sendt en kasse slik retur, hvis man vil det. Så skriv bare lige det i din e-mail, når du skriver ind til os sammen med screenshot. Men lad os prøve at finde ud af, hvem det er. Så jeg gør lige sådan her. Det kan godt være, at jeg på Discorden ryger af. Hvis I ryger af, så skal jeg nok komme tilbage igen på listen. Godt. Jeg tror, at Discord når af. Det var i hvert fald det, den gjorde. Så lad os prøve at se. Det var faktisk, måske er det meget godt, hvis vi lige får... Lad mig lige få den på alligevel. Lad os lige få den på. Fordi at... det kan jeg ikke gøre. Jo, jeg gør sådan her. Good. Og så gør vi lige... Nej, det kan jeg faktisk ikke gøre. Nej. Det var faktisk det, der var hele pointen. Det kan jeg se, det skal jeg lige have sat op til næste gang. Fordi jeg har 70 spillere, der har deltaget i quizzen i dag. Og vi skal finde ud af en af dem, der skulle vinde. Og det var her, hvor Discorden for alvor var sjov, fordi at jeg jo så kunne få jer til at sige stop. Jeg ved ikke, det kan godt være, at jeg kan høre det alligevel. Måske internt på min egen computer. Det, kan I lige prøve at sige stop? Ja. Men kan du ikke lave sådan en random picker? Nej, det tror jeg faktisk ikke. En, der vælger, altså random et. Nej, det er ikke så vidt, at vi kan se her. Nå. Men så kan du bare se et random nummer mellem 1 og 70. Ja, det kan jeg også sige. Ja, men så lad os tage det. Så, jeg ved ikke, hvis I ikke kan høre stream derude, så kan jeg høre den. Fordi der er en, der sagde, der kom med det forslag. Lad os gøre sådan, at vi tager et nummer mellem 1 og 70, og så er det den, det nummer, som så vinder. Så hvis du har lyst til at sige et nummer mellem 1 og 70, så fortæller jeg, hvem der har vundet. 12. 12, jeg hørte, 12 var det første. 12. Så den, der havde nummer 12, det var simpelthen gummidrengen. Gummidrengen, du har vundet 2 biografbilletter.
Så du skal også sende et screenshot afsted til support@melino.dk. Og så skal til næste quiz. Så skal jeg nok sende dem afsted. Hvad sagde du en gang til? Ja, jeg tror, vi ses til næste quiz. Ja, ja, vi ses nemlig til næste quiz. Jeg vil gerne sige tak til jer, der var med på Discorden. Jeg skal lige se her. Vi går herover. Tak til alle jer, der var med på, med på streamen i dag. Hvis du har været lyst til at være med på vores stream også, så kan man, så skal jeg nok skrive det i beskrivelsen, ligesom jeg har gjort i dag, hvordan det går på, og har mulighed for det. Det er sådan set bare et link, man klikker på, så skal man oprette sig i alle mulige systemer, og så kan man komme med, hvis man har lyst til det. Hvis man ikke har det, så er det også helt okay. Men vi quizzer selvfølgelig igen næste lørdag, og det var i Anboy kapitel 5-8. Så indtil da, så vil jeg bare sige, super god weekend til jer alle sammen. Og ja, håber vi ses igen næste uge. Og tak til jer. Der er en, der har spurgt dig om noget i serveren. Åh, okay. Jeg kigger lige i serveren og ser, hvad de har spurgt om. Der var en, der spurgte dig om et eller andet. Kan du lige blive tilbage, når jeg har sluttet streamen? Ja, det skal jeg nok klare. Så jeg stopper bare streamen her og siger god weekend til jer alle sammen, og vi ses igen. Claire, vi fortsætter bare på Discord. Farvel. Tak for i dag.